Jeg vil godt lige her til sidst høre jer. Nu har vi talt om viden om at forstå hinanden, tale det samme sprog. I de seneste år har vi jo også set nogle ret store folkelige protester mod en opfattelse af, at der er en elite, der sidder og bliver enige om tingene. Du har været vant til at have faktisk rigtig meget magt, og nu ser du en disruption både i, hvordan magten foregår, men har du også set på denne her følelse af afmagt måske, og de her protester mod en elite, som taler lidt for godt sammen? Tror du, der er en sammenhæng der? Altså, der er en sammenhæng i hvert fald, at der er en opfattelse af, at der er nogen, der har rottet sig sammen eller et eller andet i den retning, og som bare beslutter ting hen over hovedet på folk. Det er der nok en opfattelse af, og det må man jo så arbejde med. Hvis folk har den opfattelse, så er der jo selvfølgelig noget galt, men jeg synes bare, at det, at de protester kan komme frem og komme til udtryk, viser jo rent faktisk, at vi har et demokrati, hvor der er de ventiler, der skal være, for at dampen kan komme ud, men synspunkterne også kan komme frem. Jeg tror ikke på, at det kan lykkes nogen elite at manipulere sig til en magt, fordi vi er alt for diversificeret et samfund, og vi har alt for kloge politikere til, de bare lader nogle få bestemme. Og det bliver det sidste ord for i aften. Tusind tak for, at I kom. Mange tak til jer. Mange tak til dem, der modstod regn og blæst og kulde.